Næste taler er Rune Christensen, alt imens socialminister Benedikte Kiær vil gøre sig klar. Ja, lyt lige med her engang. Det er sådan, at jeg har fundet ud af, hvorfor Villy Søvndal han er blevet så populær i politik. For det første, så er han begyndt at klæde sig som en konservativ, og for det andet, så er han begyndt at lave politik om til stand-up. Og jeg vil jo gerne i Folketinget, så jeg har tænkt, hvorfor ikke komme herop og fortælle på jokes. Jeg synes for eksempel, det er en lille smule synd for Villy Søvndals kone, at hun nu er blevet single. Det betyder jo, at hun skal til at købe Tampax igen. Det slap hun for før, da hun jo var gift med en vatpik. Apropos ægteskaber, så må Helle Thorning være den første kvinde i Danmarks historien, som faktisk er glad for, at hendes mand fortæller røverhistorier om, hvor han har været henne, når han ikke er hjemme. Men man kan så sige, at når det drejer sig om 250.000, så kan man måske godt leve med en samvittighed, så der er hullet som en schweizerost. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der fulgte den socialdemokratiske kongres. Der sagde Helle Thorning, at hun gerne ville i seng med erhvervslivet. Det kan man så sige, det har hun jo så også cirka 180 nætter til om året. Kongressen den blev holdt under overskriften Klar til forandring. Jeg synes, det er rimelig sjovt, at de nu prøver med endnu et slogan. Både fair løsning og fair forandring tog kun 12 minutter at pille fra hinanden. Til gengæld så hørte vi hende ikke sige noget om, at hun kan slå nogen. Måske hun har indset, at den slags mest hører sig til på Rockerborgen. Borgen, det er DR's nye serie, hvor den bløde, humanistiske leder af Midterpartiet stormer frem. Det må da være det bedste eksempel på, at den serie det er ren fiktion. Men altså, man kan så sige, på den anden side, så kunne seriens Margrethe Vestager så også holde en tale på 2 minutter, uden at alle folk de faldt i søvn. Så har Villy Søvndal også lært mig, at man også skal kunne lave lidt grin med sin egen fløj. Der har vi jo Dansk Folkeparti, som ofte bliver beskyldt for at arbejde for et Morten Korch-samfund. Det passer ikke. De kunne aldrig finde på at kalde en hest for Ibrahim. Og så er der os selv. Jamen altså, jeg må sige os selv, jeg har simpelthen ikke kunne finde på nogen jokes. Vi har efterhånden fået så mange supplanter ind, at jeg ikke aner, hvem der er tilbage i Folketingsgruppen. Så Villy, der kan du se, vi kan også godt være sjove. Forskellen mellem os to er bare, at vores politiske program, det ikke også er en joke. Tak for ordet.